dag har vi holdt konference i Ry omkring udviklingsperspektiverne for byen, og vi har peget på, at vi kan se, at byen kan gå tre veje. Dels så kan den fortsætte det udviklingsforløb, den har i gang i, som faktisk bevæger sig mod øst, og som kører ud over Sletten, og på et tidspunkt så ender vi så i Skanderborg. Det er det lidt kedelige perspektiv. Nummer to perspektiv går på, at man kan transformere mange af de områder, der er inde i byen. Nogle af de industriområder, de bygninger, som skal have et nyt indhold ind så længe. Det kunne være spændende, det er bæredygtigt. Et tredje perspektiv, det er at sige, kunne Ry og naturen mødes stærkere, end den gør i dag? Kunne vi arbejde os mod nord, måske rundt om Knudsø? Skal vi starte med at lave en naturplan? Hvordan vil vi have vores natur til at være? Hvad er det, vi skal dele? Og så kigger vi på byudviklingen bagefter. Det kunne være omkring nogle af de eksisterende landsbyer. Det kunne være nogle af de lidt kedelige agerbrugsområder, der er mod nord, som lige pludselig kunne blive en del af det moderne Ry. Vi er spændt på, hvordan I tager imod det, og vi glæder os til at høre, hvordan det her bliver diskuteret i Ry fra nu af.